Godmorgen og god søndag. Så er jeg oppe igen her. Sådan lige for ni her. Så kunne lige nå at filme det her. Så det er bare det så vanlige. Jeg forsøger at komme op. Før lige omkring ni. Og ja, nu, det er jo ikke tydeligt i hvert fald, men det er jo heller ikke sent, jeg er så op nu ved lidt tid. Lørdag den søndag den 4. juli. Jeg vil lige åbne, så jeg kan få luft og lys af. Jeg er som sagt lige vågen 10 minutter siden. Altså rigtig lugt, der er lummer, der er fugtigt og varme herinde. Kan vi ikke rigtig gøre noget ved det. Jeg tror også, der er sådan fugtigt og lummer, det vejret udenfor. Nej, jeg tror som end, der er sådan rimeligt, det er til at holde ud og vejret udenfor, hvis man gik ud. Så det havde jeg jo helt klart gjort, hvis jeg boede et lille hus med have, så først havde jeg gjort det, så man kunne gå ud 5 minutter, komme ud af den her boble af varm, fugtig luft inde i min lejlighed. Yes, må vi tage et glas saftevand. Jeg er godt klar over, at Danmark har vundet fodboldkamp i går. Så der er nogen, de har jo drukket jo fuldkommen igennem jo. Så de nærmest har ligget og sovet i et springvand eller sådan noget. Der er nogen, der har rigtig drukket igennem i går. Det har jeg ikke her. Jeg kan lige kigge de kasser igennem her. Tag reservedele og manualer fra, så kom ned i skralderummet nu. Det gør jeg altså ikke nu. Jeg skal altså lige vågne nu. Jeg behøver altså ikke at lave sådan et video her, når jeg lige vågner. Det er sådan set det dårligste tidspunkt for mig at lave video. Yes. Men jeg vil bare slappe af. Jeg gider ikke det der med video fra morgen til aften, hvor jeg står op nu her solbukken. Til kl. 10 aften. Det bliver ikke sådan i dag i hvert fald. Men jeg har betalt min husleje og regninger og alt muligt. Jeg mangler et par pakker. Jeg mangler den der ekstern harddisk. Så den kommer en gang næste uge, så skal jeg gå i gang med at kopiere og sådan noget. Så skal jeg kopiere tusindvis af gigabyte. Det vil tage rigtig mange dage. Det vil tage flere uger. Yes, nu er jeg rent min seng her. Det kan også godt få med. Men jeg har bare set noget TV, jeg står, det kan være, jeg kører noget American Truck Simulator eller sådan noget. Jeg gider ikke rigtig noget eller som helst nu. Så, men det er lang tid siden, jeg har kørt American Truck Simulator, så det kan jeg godt lige holde ud at gøre. Så er det et spil der. Hvis jeg havde en ordentlig computer, så har jeg jo spillet alle mulige spil. Så har jeg jo siddet hele dagen og spillet Flight Simulator og alt muligt, men det kommer jeg måske til at gøre en gang. Så jeg har købt en ordentlig gamercomputer. Yes.
Men jeg er oppe igen her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave, men det finder jeg ud af. Jeg har en god søndag også.